Hej YouTube, der vil jeg lige fortælle kort om kanalen Dinosaurs TV. Det er en klan, eller det er Dinosaurs, det er en klan, som mig og mine venner vi har startet op for, hvor lang tid siden? En måned? Mere måske næsten 2 måneder, vil jeg nok tro. Ja, vi har lavet YouTube for et par dage siden, fordi vi ville lave nogle nye clips, så vi i stedet for vi havde, i stedet for vi havde Niklas Tolstrups gamle kanal, så tog vi en ny en, som hed Dinosaurs TV, og jeg vil lige, vi vil bare lige fortælle om den og sådan lidt. Og det er bare meget der, fordi jeg gad ikke alle mulige idioter, der gør noget. De er på svær. Det skulle jeg lige have med. Så husk at subscribe og følg lidt med. Goodbye.